Det er fuldstændig vildt. Vi har vundet blogprisen 2016, og det har vi på grund af dig derude. Så jeg er så taknemmelig. Jeg vil bare sige dig et stort tak. Vi er ikke engang et års fødselsdag endnu. Vi startede sidste år i januar, og nu sidder vi og vinder af blogprisen. Det er fantastisk, så tusind tak til dig. Og fordi jeg er så glad for, at I er derude og for al den opbakning, I giver til os her i vores lille redaktion, så vil jeg rigtig gerne give dig en gave. For det hele handler om at stå stærkt i sig selv i mit univers. Og stå stærk som den, du er. Så jeg vil gerne give dig en meditation, der hedder Anerkend dig selv. Så har du lyst til at få den helt gratis, så tilmeld dig her. Og så kommer du ind i mit online space, og så ligger der en meditation til dig fra mig. Som tusind tak, fordi vi er så vilde sammen, og fordi vi bliver klogere sammen, og fordi vi bliver stærkere sammen. Så lad os fortsætte det her. Og igen, hvor er det vildt. Tusind tak.